Klik, så kører vi. Optagelse er startet. Match nummer 2 i Backgammon Masters 2023-24, for den kom lidt for sent i gang. Det handler om at vinde kampene, og hvis der er lige mange sejre i en gruppe med fire mand, Sviton, Myr, Jakob Rasmussen og Jes Danielsen, hvis der er lige mange sejre, så er det PR, der er decider. Så PR er vigtigt, men den afgør ikke nødvendigvis, hvis en spiller for eksempel vinder sådan tre kampe. Det her, det er den første kamp, som Jes og Jakob spiller. Og ideen med optagelsen her, det er at sætte nogle tanker på handlinger. Det vil sige, jeg sidder bare og speaker frit derudad, taster kampen ind. Spillerne spillede kampen i går, så jeg kender udfaldet, men jeg kender ikke selve spillets resultater eller noget som helst. Lad os se, hvordan det går. Det her, det er setup'et, og som I kan se, så har... Ja, Jes han sidder til højre i billedet med hvide brikker nederst i feedet, og Jakob han sidder til venstre i billedet med sorte brikker øverst i feedet. Det burde give nogenlunde mening. Jeg håber, det giver mening. Sådan der. Så vi er i gang. God kamp til de to. 5-4, standard, ned og split, 5-2. 5 er det dårligste, man kan få i åbningen. Så nu står de lige på den front. Inden for analysen, så kan vi kalde det for 1 ply og 2 ply åbningsrul. Og nu kommer der så 3 ply åbningsrul, og det skal man have styr på. Men når man får den foræret, så gør det ikke noget. Man kunne lave 20-punktet, men det sker ikke her. Ingen fejl. PR 0,0 indtil videre. 6-1. Jeg tror, at PR fortsætter med at være 0,0. 2 et eller andet, og det er jo downsiden ved et skråkam. Når terningen bliver flyttet ind, så kan jeg ikke se, hvad det ruller, men det kan jeg jo se ud fra rykket. Så lad os bare kalde det 2, hvad? Det er ikke en... Er det en 4? Jo, det kunne godt være en 4. 5-2 havde været nem at spille. 3-2 havde måske dobbelthakket. 6-2. 4-2 er duplikeret. Det var 4-2. Se, så kan jeg gøre det. Jeg lige pauser den, mens jeg skriver 4-2 herover, og så kan jeg trykke på H. Og så kan man se herude i feedet, hvad det rigtige er. Og det rigtige, det er at lave ankeret og spille ned til 11-punktet. Det er naturligt, det er næsten en blunder, det er faktisk at lave 4-punktet. Og hvorfor er det det? Jo, fordi hvid har 2, 4, 6, 8, 10 brikker i zonen og kan faktisk angribe. Det var bare lige et eksempel på, hvordan blev den spillet for hurtigt her. 4 og 2. Og hvad rullede Jes så? Nå, det var en cocked dice, så det kunne jeg godt have sparet mig. Nå, nu ved I, hvordan det hele foregår her. 3-2. Nem at lave anker på, og så spiller man bare til 3-punktet. Der er to spillere, der er kendt for ikke at snakke under kampen, så det er helt mærkeligt at høre, at de sidder og chatter, men det er vores teammates. 5-2. Ja, man kan løbe, man kan spille til 6, og man kan slå til eget 9-punkt. Jeg vil ikke løbe, så vil jeg nok hellere spille til 6. Ræset taget betragtning 148-148, så det er måske 141-148 om lidt, og så tror jeg bare, man skal spille den knas tør. Det fandt Jakob, det fandt jeg også. Vi er skrabe. 5-3. Den forkerte 8'er hitter ikke. Man skal i hvert fald lave 3-punktet, og så skal man sikkert ikke begrave noget, så det er rigtig spillet det der. 5-1. Standard ind. 4. Pas 4. Lækkert. Godt. Ræset. Ræs. Videre. Jeps. Havde hvid været nede i ræset, så skulle han have beholdt det 18-punkt, og så spillet til 9-punktet eller 4-punktet i stedet for. Jeg vil foretrække 4-punktet. Men hvid er ikke nede. Og det er også fuldstændig rigtigt at løbe. Nu tæller Jakob lige. Nå, sorry, det var Jes, der talte. Modtaget. Trykket på uret, så er det Jakobs tur. 2-1. Se, Jes har lavet en lille fejl et eller andet sted.
står der 6-4. En refleks er at lave 2-punktet, men det bedste træk, jeg er ret sikker på teknisk, det er at tage 2 brikker for 8-punktet og løfte ind over. Ja, klart. Især i det her format, hvor PR er så vigtigt. He knows. Hvis man skal lede efter et hashtag til det her move, så er det purity eller renhed. Men refleksen er at lave 2-punktet, og det er ikke en stor fejl. 5-3. 4-1. Ja, så røg 7-punktet. 8-punktet. Og ja. Den tager vi lige på plus-plus, fordi jeg har computerpoweren til det. Men det er faktisk rigtigt at spille til ace. I har slået samme fejl som mig. 2-1. Nærmest ligegyldigt, hvad man rykker der. Og lad os bare tage en hint på den alligevel. 8-5. Kunne man få skud på noget nu? Nej. Der er ingenting, der giver skud, så man kan spille den lige, som man har lyst. Og så er det her den reneste måde at spille den på. 4-3. Spiller sig selv. Og 2. 4-2. Nu kunne der godt komme skud, og det skal der formodentlig også. Man kan ikke ødelægge bordet. Det kan man ikke. Og det der, det er den sikreste måde at give skud på. Super godt spillet. Undgår en farlig blunder her. 3-1. Det ligner en kæmpe jokker. 5-3. Double pass eller too good to double. Who knows? Computer knows. Og ruller videre. Hvis der står 6-5 der, så er det nem at spille. 1-6, sikkert. Nej. 1-1. 1-2-3-4. Sort har ingen dårlige rull, og kan gratis rulle videre. Man kunne godt spille 2 mand ud der. Men man vil gerne have fuld kontakt på alt, så 6-2 for eksempel bliver skud. Men det er sådan lidt marginalus. Der kan man, downsiden er, man kan blive counterprimet. Så det er det, jeg kalder for en misforståelse. Men 6-2, man skal vel ikke engang hit på det skidt der, skal man det? Jo, det skal man. Big time. Fordi, nu man har svaret, kan man godt forklare lidt. Hvids chance for at vinde den her, det er, sort laver en too good roll, og så hvid forlader det 5 punkt, og så kommer sort ind på nogle skæver. Så vi ikke er hitte. Ja, det blev en blunder. Og jeg pauser den lige kort sekund. En af grundene til det også er en blunder, det vil jeg tro, at det der sker nu, det er, at sort overfalder hvid på ace. Hvis close-up'en lykkes, så har jeg hvid brikker i outfield. Der er altså mere gammon i, med andre ord. Ved at hitte, tager hvid 16 gammons. Ved ikke at hitte, tager hvid 21 gammons. Det er forklaringen. Spillede sort sådan der. Og så spiller jeg hvid 3-2. Og nu er der bare flere brikker i outfield, og dermed mere gammon. 4-3. 5-1. Vældig godt nummer. Giv beslutninger. Fem-fire. Jeg tror, man skal over i eget hjemland, så man kan dominere lidt i outfield. Der er irriterende rull som 6-5, 6-4 og den slags. Hvad bliver rullet her? Noget med en 3'er. 4-3. 4-3. 2-1. 5-3. Den hitter man ikke på. Så det er bare op med 2 brikker.
Skal vi lige se, at computeren siger ja tak. Det gør den. 5-4. Og så er der skæver der koppen. 5-6-4 med 1'er på. Ja. Det var faktisk uheldigt. 6-3. Så er jeg forkert der. Jeg har rykket noget forkert lige før. Jeg tager den lige tilbage et par rull. To et. Bum bum. 5-3. Sådan der. 5-4. Han spiller 4'en i bordet. Det er rigtigt. Marginalus. 5-1. Marit. Og så passer 6-3. To og seks og fem og otte. Skal man så aktivere en billeder her? Det skal man nemlig. Der er ingen fare på færre. Fem, fire. Fristen er lavet syvpunktet. Nå, kan der ikke en væsentlig stor fejl. Det ser bare lidt stift ud. Superjokker. Bum. Right in time. Og så kommer der et kedeligt spil. 1-1. Dejligt, han lige rykkede ned der. En. To, et. Den kan lige være der. 3-3. Man skal lige holde den, så er hvid kan rulle lidt eller en toer. Det er rigtigt. Spil den bare i bund. Normalt skal man undgå at spille sådan en brik til topundet. Medmindre der er en plan. Her er der en plan. Og Jakob han har også hørt om, at man skal ikke spille til topunktet, så stakker man bare på 3 i stedet for. Det er bevæsentligt. 1. 2-1. Der røg bordet, så så hvid for alvor fuldstændig snippet. Seks en. Skal vi lige have resultatet her. Ja. Der tror jeg lige, man skal pille en mand ud, men computeren kan godt lige bare lade være. Det var bare ikke farligt. Skuddet kom der. Piler man, eller hitter man. Der blev pilet. Meget forudsigende. 1, 2, 3, 5, 2. Rip them off. 5, 4. Crossovers. Akavede toer. Kuk, næsten klassik. 6-1. Jeg skal ikke bare hoppe ud der. Jeg skal lave punkt. Jeg kan godt tage den plus plus den der. Det er rigtigt at lave punktet med 3 millipoints. Fuldstændig ligegyldigt. Ja.
Action, Resign, Gammon, OK. Og så hiver man den her over, så må jeg se 1,93 og 1,37 efter game nummer 1. Og når jeg kan se det, så kan I formodentlig også se det. Åh, nej, det kan I faktisk ikke. Det gør ikke noget. 4-3. Så er der kontakt. 3-1. Så er løst det sort på to rundt og strip midtpunktet. Og have 3 på 24. Det kan aldrig gå godt. Lad os se, man finder den. Og her er der et eksempel på, hvorfor man skal spille 6-5. Jeg hopper den lige. Pauser den lige. Ind på 20 og spille til 5. Argumentet er, alle sort 4 spiller allerede. Man kan lige så godt blive ramt på dem. En reel beslutning. Godt spillet. Hvid er ved at blive primet. 5-4. Den kan også noget. 6-3. Oh, den er svær. Den er svær. Men ræset er lige. Jeg tror ikke. For jeg har skrevet 6-1. Den er ikke så svær. 6-3 er lidt svær. Skal man ikke bare hit der? Jo. Jeg tænkte, kunne man løbe for 22 punkter, men det giver ikke en stor fordel, fordi det er faktisk diversificering. Fierne spiller ikke, og pludselig gør de. Sammen med alt det andet. 5-1. Godt spillet. Yes. 4-1. Alle fik et stykke. Okay. Det bliver tænkt over den. Det er en 2,5. Nærmest triple blunder at spille andet end den her variant, vi ser her. Ja. 4-2. Punkte. 100%. Den er spændende. Man kan spille den og ned, og hvad skal man så? Og 2-punktet kan man også. Jeg tror, jeg vil lave 7-punktet. Computeren kan også lave 7-punktet. Alt andet er helt væk. Den der er faktisk inden for skiven, vil jeg sige. Men okay, en 2-0 lead, den skal også forsvares. Men man kan også, hvis man laver det 7-punkt der, så kan man også prøve, hvad kan hvid komme ind på? Hvid kan komme ind på 3-2. Den bliver grim. 3-4. Den giver skud. 2-4, den er afskyelig. 1-4, ditto. Ja. Det er sjældent, det er rigtigt at lave punkter bag et anker. Hvis man har en valgmulighed og er fornuftig, så vælg den. Vildt godt spil. Lige så godt som det rul. Dobbelt 5. Ouch, der er nærmest en tvunget 5'er til ace. Computermovet, har I set den? Oha. Plus plus, jeg er nødt til lige at se, hvad der sker der. Forandrer det noget? Ja, en 14 fejl, okay. Den havde jeg også lavet. 6-3. Var det en dobling? Nej, det var det ikke. En 100 er no double. Vi skal lige have et rulle mere. 3-5. Nå, nu kommer der helt sikkert en dobbelt næste gang. Den er ikke fed at nappe. Den er ikke fed at nappe. Løb 4, ja. Hvorfor skal man ikke gøre det? Der. Dobbelt. Snap take. I like it. 3-2. 13-8. Man kunne også efterlade flyverskud, det er rigtigt. Åh, den hårde variant. 13, 11, 10, 7. Den er wunderbar. Jeg tror, det er vi plus plus, er de fire bedste der.
Den er for hård, fordi de gange, man bliver hittet, det er fedt, men du ruller altså ikke 1 eller 2 hver gang. Koncentrer dig om at lave primen. Undgå det kreative som næstbedste move her. Så slår man bare en 4, så man lige vidt. Som vores japanske ven Michi siger. I kan også se derude, hvis I følger med, at når jeg markerer et move med blot, det kan I vel se, jeg skal se engang. Ja, det kan man godt se. Så er det move, der bliver kigget på. Det blev spillet, og med et forsigtigt tryk på uret indikerer tvivlen for mig. 4-2. Toren skal vel frem. Toren skal frem. 4'eren er nem. Den spillede han prompte. Men det værste, der sker, det er, at man knaser. Så toren skal helt sikkert frem. Rigtig godt spillet. Der er dobbelt 2. Det ligner en prime. Men hvad for en prime? Ja, der. En 1'er og 2 6'er. Var der en 1'er? Det var der. Det er ikke en 6'er, vel? Jo, det er. Så kan man ikke undgå hit. Fuldkommen no-brainer. Yes, sir. 2-5. Kæmpe nummer. Ind og ud. Dobbelt 1. 1. Hvor hitter man? Det er jeg ikke sikker på. 1-2. Jo, for man kan ikke hit med 3'eren. Man skal jo frem til kanten. Klart. Der mangler en 1'er i, at den er rigtig sexet. 1-2-3, og så frem til kanten. Ja, det er en Clapton. Den skal slow plays. Godt fundet. 6-2. Er det ikke? Ej, 6'eren skal ud. Skal 2'eren så hitte, eller hvad skal den der? Normalt skal man jumpe. Jeps. Jumpet er kæmpe rigtigt. Det er godt nok fristende lige at baske den. Men her er der dårligt 1'er og 2'er og 6'er. Dobbelt 1. Den går. Ja, man hitter ikke løs. Man hitter ikke løs. Okay. Computeren siger, at det er en detalje. Jeg synes, det er helt væk og helt løs. Helt løs koster 15. Ah, i de her tider, så er det ikke en detalje længere. Så er det jo nærmest en lille fejl. Og den blev spillet. Nej. Jeg tastede forkert. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Dobbelt 2. Slap afsted med det. Oha. Best move og second best move. Jeg havde nok fundet second best move, hvis det var mig. 1, 2, 3, 4, 5, 3. Hvordan spiller man den? Hele vejen ud, tænker jeg. Ouch, alt andet end hele vejen ud koster max. Man kan ikke begynde at opløse. 1 og 2, 1 er duplikeret, så det er faktisk kun de 11 ekstra numre. Eller 9 ekstra numre. Det er jo en XG-kamp, det her med feed på, så... Det skal siges ordentligt. 3-2. Oh, den finder han aldrig. Computeren vil begrave en brik. Den havde jeg heller ikke fundet. Men jeg er med på det. Jeg har også spillet til 8. Den der. 2-6-2-5-3-5. Det er alligevel mange numre. Den er, ja, han spiller den samme som mig, Jakob. 3-4. Jeg skulle til at sige, at alle er glade, men den er ikke rigtig. En lille 4 her, så er alle glade. Ikke den 4, vel? Det er nemt at spille, den der. Kigger man ikke længe på. Så efter trækket, så har hvid
20 numre, der jumper en brik, men 16 numre, som på en eller anden måde ødelægger Prime, Pas 4 og sådan noget, går an. Men Pas 3 går vel også an. Så. Det er sådan 50-50 nu. Det er fandme spændende her. Ja. Hvordan kan han spænde noget andet end den 6-4? Er det for, at hvid kommer ud og bliver ramt og kommer ind på en skævret? Til gengæld så er der så mange flere gammons i, så den koster. Ja, det er meget fint at ryste terningerne i hånden. Det er en bærfeboks, det er ikke nødvendigt. 5-1. Og så kommer der nogle rolige træk herfra. Ja, der er ikke noget fancy. Det er for at undgå dobbeltskuddet på 6-4, men okay. Det er fremragende. 5-1. Nå, en lille fejl. Hvorfor er det det? Det gider jeg sgu ikke bore i. Det er nok noget med, at man skal holde øje med det store dobbeltslag eller et eller andet. Måske en computeralgoritme. Hvad har vi her? 1. Jeg ser det 1-1. Skal vi se den igen. Ja, der er kun en prik på. Den er god nok. Tre, to. Så lukker vi bordet. Og så løfter vi 6 punktet og redder nogle gammons. Ligner en udligning. 5-3. Bring bare 5'erne op som billeder og lad den stå der. Lige præcis. Hvor skal 6'erne hen? Lad os få en 6'er. 5 hvad? Han overvejer ikke at dække på den 5'er. 6-5. Det er rigtigt spillet. 5-2, ned og slotte ace. 1-1. 1-2-3-4. Den er rimelig klar. 4-4, så er den rimelig klar. Jeps. Nå, 1-2'er. 4-1, så åbner jokermarkedet sig. Der er ikke meget at tænke over det, vel? Round 6. Der er et skud mere. Ja, riv dem af. Prøv lige at lægge mærke til, hvordan 4-2 spiller. Det er en kæmpe diff på det move, og så alle de andre moves.
Man vinder flest spil. Man vinder også flest gammons. 4-1 og 4-2. Det er ikke bare 4-2. Det er altså fire af hitterne, hvor der ikke er den samme brød på, som der er på de andre. Godt spillet. Så virker 4-1 og 4-2 igen. Og 4-6 gør det til nærmest lige spil. Direkte skud. Ja tak til et hit. Vil gerne hitte. 3-2. Et af de værste numre. 3-2. Det værste numre. 3-1. Et af de værste numre. Fik ikke en brik af. Det var 6-6. 2-1. 6-5. Så er jeg med igen. Ja. 4-3. Jeg fik den ikke med. 5-3. Det skal være præcist. 5-3. Og vi signer. Action, resign, single game, okidoki. PR game, 1-19-1-57. Et parti med en pausen, men en af fordelene ved at optage og recorde bagud, det er, at man slipper for pauser. Vi kan spole hen over dem. Der bliver en pause, når jeg bruger for en. Nej. 5-4. Ja. Åbningsdanserierne. Ja. Dobbelt 6. To punktet virker klart. Og man kan også lave et punktet. Utroligt tit, at computeren elsker at lave det is. Men der skal være en undskyldning, hvis man er ved at blive overfaldet eller et eller andet på den anden side. Det er der ikke. Play pure. Sehr gut gespielt. 5-1. Så kunne jeg vide allerede at tænke, hvornår kan jeg doble. Men med kun 60%, så må vi lige vente et øjeblik. Oh, 8-2. Ej nej, det er en misunderstanding. Det er en misforståelse. Man skal ikke angribe på 2, hvis der er alternativer, der er fornuftige. Nu skal man i hvert fald ind på en 5'er, ellers er det slut. Ah, slutter det ikke, men det bliver nok en dobling. Gør det ikke det? Det er en lille no-dobbel. Og det er så lille, så bliver den ikke til en dobling, selvom man plus-plusser den. Det er en 42 millipoint no-dobbel. Giver mening. Hvis den hvide ikke har stået på 23-punktet, men på 22, så havde den været mindre primet, og så kunne vi faktisk godt have svinget den kub der. Men der er et eller andet med de sekser der, når de er blokeret dernede fra, så står man lidt svagt. Skoven er lige, så er der ikke noget panik på. Havde det nu været 2-5 eller sådan noget, så havde det været oplagt at doble her. Instant snap take. 4-3. Hvordan spiller man den? Til 13-punktet. Jeps. Ser han den? Nej, laver ikke punkt. Det laver ikke 20-punkt at give skud. Dobbelt på ræset som plan B, og den holder du fast i. Der er du fattelig som de der, de farer op på de terninger hele tiden. 5-4, udmærket rull. Skaber lidt kind, counter prime. 3-1. Der var en 7'er, og så er vi lige igen. 41-60. Ja, det, du kan ikke non-hitte den der, det er fuldstændig umuligt. Men man skal også nogle gange lige huske at kigge på den et øjeblik, så begge parter kan nyde jokeren. 5-1. Hit. Double 5. Gammon sauce. 11 brikker i zonen. Fuld skrue nu. Hvad er det? 3 hvad? 4-3. Man kunne også hit på den. Men det er helt væk. Hvad var der slået? 3-4. 2-5.
Tansen Damsel. 6-4. 5-6 var. 4-2. Nem at spille. Så er der pres på netter. Easy. Man kommer ikke på landsholdet, hvis ikke man kan rulle lettere på de rigtige tidspunkter. 5-2. Jeg vil sige, det er for sent næsten, at der er blitzet videre, men alternativet er så grimt, så man er nødt til det. En etter mere. 2-6. Så kan man altså ikke blitzet videre. Nu skal man spille passivt. Jeps. Lad sort komme ind på skiverterne. 6-1 for eksempel, ikke? Et hvad? Ja, det er jo ikke en 6'er. Så var den jo spillet. Det kan være en 2'er. Jeg siger, det er et 2. Ja. Der pauser vi den lige. 1-2. Hvorfor denne skal man lave sådan en der, og tillader man bliver primet? Hvid har ikke noget brænde til bålet. Skal hvid hit på en 4, så må man opgive et 7-punkt. Havde der nu været en brik ekstra på 6-punktet, eller 5, eller et eller andet ballade. Så den er virkelig dyr, den der. Det er sådan en, der gør forskellen i en turnering som denne her. Dobbelt 6. Ja, nem at spille. Der er kun en 6'er. Jeg har lige en gammel ridder op ind. Du mangler et punkt somewhere. Ja, der skulle man faktisk ikke have slået på hovedet der. 5-4. Play pure. Ja, ja. Giv nu hvid chancen for at komme ind på pas 4 eller sådan noget, ikke? Man kan ikke non-hitte det fuldstændig unmøgeligt, hvis hvid laver en 5'er. Sikrer sig en kæmpe fordel i Anker Prime Battlen. Hvis hvid ikke ruller en 5'er, bare ruller 1, 2, 3 og løfter til blot, det kan man ikke. Alt andet hittet er gark. Spørgsmålet er, hvor 5'eren er. Computeren foreslår 6-1 som den næstbedste 5'er. Det siger noget om, hvor oplagt hittet er. Og hvad fanden er det en kandidat overhovedet? Nej, det er det ikke. Tonet er heller ikke en kandidat. Samme som opgive. Jeg er helt sikker, at jeg også kan finde den. Det der kan man se gevinsterne på. Sort bliver misset, og så har man faktisk allerede primen. Det er med et 6, tvunget nummer. 3-2, den er Lexi. Vi har spillet hurtigt. 6-1, rigtig godt nummer. Nå. 4-6. Ja. Man kunne spille kreativt, men... Man har faktisk ikke lyst til at sætte en mand ind på 6-punktet. Den er jo stadig en del af en priming-strategi omkring 8- og 9-punktet. Og man kunne hitte. Jeg så den slet ikke som kandidat. Men det kan jeg godt se. Det er bare ikke tid til en blitz. Og det er meget sjældent, at... nu kommer der en proverb. Sjældent det er rigtigt at hitte bag et anker. Hvis der er et godt alternativ, det er der her. Det anker kan du vinde på. Og en 15 også. Jeg har ikke rigtig brugt tid på at præsentere de her spillere, men altså, det er jo bare to af landets skrappeste. Okay, 6'erne. Nu kan jeg ikke spille ud, jo. Det er håbløst at spille ud. Og jeg er ud, det er den der. Og så 4 ned i ingen duplikation overhovedet. Så 6'erne nem. Bum. Så raiser man lige gammons med 8%? Nej, det gør vi ikke. Nej, lige præcis. 3-2. Raus. Nej.
Hvor fanden kommer den fra? Ud at duplikere etter ved at gå ud til 18-punktet. Nå, jeg må jo teste, hvad jeg ser. 6-4. Nu kommer opskriften på at tage spillet. Kæft, hvad har 6-4 været dårligt. Ja, nej. Du kan ikke rigtig doble. Det er helt ud af vinduet. 60-40 favorit. Der er lige et problem. Det står på 24-punktet. Men det er fint nok lige at tage temperaturen og sige, hvad er det værste, der kan ske? Det er pas 3-4. Det er pis godt med pas 3-4. Men en 2'er, det er det værste, der kan ske. For hvid, det er sort ruller en 2'er. Gjør den der. 2 hvad? En 4 eller en 3'er. Hittet, ja. Det kan jeg sætte vildt pres på nu. Alt sammen startede med 3-2 splittet. Nå, er den for god? Ja, det er den faktisk. Der er jo ikke noget dårligt. 6'er, 4'er og 7'er, det vil sige 7'erne, det er 2 ekstra. 20, 22 plus den 3-4 ekstra, det er jo 5-26 nummer, der lukker bund i bordet. Pas 4, ser det mærkeligt ud, den virker. 4-3 virker, 4-2 virker. 6-1, ah, men det er jo... 3 på baren. Du er nødt til at bare rulle videre. 4 hvad? 4. Det var faktisk noget af det værste, der kunne ske. Der står man pænt godt alligevel, ikke? Hvad så? 16 too good. Kan plus plus ændre noget? 21 too good. Okay, pas 4 igen. Køn er den sgu ikke. Pas 3. Køn er den heller ikke, vel? Men den holder 4-punktsbordet. Man laver ikke 5. punkt. Fire to er den næst værste, og pas 2. Så der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 numre, der er relativt grimme. Men prøv at se alle 6'er og 5'er. 2, 1. Ah, rull du bare videre, det er fint. 5, 1, det er til at leve med. Ud at blive ramt på pas 3. Og så er den åbenlyst kæmpe for god. Yes. 2. 5. To et. Det hele startede med et split på 3-2. Kostede ikke mere end 20-30 stykker. Så bare mærkeligt ud. Ja, pas 4. Den kan lige være der. 3, 6, 3. Lukker man ikke bare bordet? Du kan rulle pas 4. Det er rigtigt. Ja, det er altså en, der kan se spøgelse, det der. Jamen for denne der. Anden gang kan man så lade være. Ah. Fire tre. Tester jeg bare herfra. Der er ikke mere hokus pokus i det her. Seks. Fire. Så kom den pas 4 alligevel. 5-3. Den kan lige være der. 6 nummer giver skud. 1 hvad? 6-4. Ja, prøvede pisken stemning op. 6-2. Det var en skævret i forhold til backgammons i hvert fald. Og sort ulig brikker af. Stakkels mand. Nu er backgammon syg og ikke eksisterende.
Men vent du bare lidt, jeres teknisk set, så vent. En. To. Præcis, lad den stå, for så får du en beslutning næste gang, hvis du husker at pille skidtet ud. Gør han det? Ah, det er et godt spillet. Sådan der. Jeg spillede 2-4, Jakob spillede 5-7 i det her game, så det var selvfølgelig et kompliceret spil. Det var også på grund af den der 200 fejl, der var på 1-2 for baren. Man kan lige skrue op og få lidt. Du taber så mange gange, ikke? Ja, men den havde også været... Altså, hvis du havde taget den, så er det selvfølgelig til, står jeg ikke om. Ej, det havde jeg ikke. Den havde jeg ikke. Men to på loftet. Du står her, og der, jeg står lidt stakket. Jeg skal helst slå 5 ud af 6 første gang, ikke? Og det gør jeg ikke. Så hvis jeg bare slår et eller andet, og du kommer ind med det en, der. Så er der et stykke endnu. Ja. Hvad med mine 3 toer? Jeg skulle selvfølgelig løbe til 7, men hvor den der. Det, tror du? Og splitte helt? Ja. Jeg tror, du skal splitte helt. Okay. Jeg havde egentlig helst spillet til 7, efter jeg kiggede på den. De to står bare skidt dernede. Ja, det er det godt. De skal ikke stå der. Nej. Ja, det er rent. Det er bare i bankspejlet. Klart, hvor der står 4 dernede, ikke? Og man kan ikke rigtig få dem afsted, ikke? 1-6 er stjernegod, ikke? Altså, jeg er meget tæt på, hvis du slår den klamt, at jeg er tæt på redoblingen der, fordi de står for dårligt, ikke? Ja. Tak for analysen, drenge. Jeg tror, dobbelt en betydning. Min? Ja. Det er muligt, men jeg fører med nogen af 30 bit. Ja, men jeg har motorpumpet stærke, og jeg har ankret og faldet tilbage på hele vejen igennem med hullet hele vejen foran. Det plejer at være... Det er meget muligt. Ja, var det fedt. Jeg vil gerne slå pas 2 eller sådan noget lignende, og jeg danser eller sådan noget. Det er bare positionelt, synes jeg, jeg var overlig, når jeg har talt det til 130 pips, ikke? Ja. Men det kan godt være. Ja, 130 pips, 35. Nå, det er da nogle spændende spil. Mm. Okay. Det foregår lidt sådan lidt. Jeg var hele tiden sådan herfra, og han rigtig op, ikke? så kommer han ind. Prøv ikke, man. Det er meget sundt mellemanalyse der. Og ruller nogle kritiske etter. Ja, det var godt. Det var godt. Ja, det var sindssygt. Der er slet ikke nogen, der har kommet til på den to etter endnu. Og rammer mig. Ja. Ja. Men, hvis du ikke ruller de etter, så er det lidt lyst. Ej, den her toilet, I kan se på det lille billede nu, det er Talk of the Town. Den har de ikke set nogen af dem. Det er meget sjovt. Ja. Det er et godt tema. Hvornår skal man splitte på? Jeg vil finde ud af, hvornår de slutter deres lille croissantpause her. Og så vil jeg tage afsted videre. Og de virker som et godt sted. Jeg har mærket, de er der igen. Ja, det er fedt. 6-2 til sort, Jakob. Ja, til venstre er det øverst. I er Stanelsen i fangedragten til højre. 4-5. Kan man spille 2 nede der? Det er godt set. Ja, det kan man. Borderline, men korrekt. Når man kan man go, så spiller man ned. De elsker rulle 5'er i åbningen. Og den måde, man spiller counter på, det er ikke ved at splitte under 10 aktive builders til en trailer. Den er god at huske. Der er for mange hvide brikker i zonen. Koster det? Selvfølgelig ikke. Super gratis. Skal man også lade en 2'er der, ikke? Pas 5. Så er man med i ræset. Okay.
Så er det for tidligt at doble. 5-1. Hit og split. Back checkers. Det er mit bud. Jeg plusser den lige. Ja, så blev splittet rigtigt på den tunge analyse. Men det er borderline til at spille til 2-punktet. 2 hvad? 4 eller 6? 6. Bum. 4-6. Det er interessant. Hvad gør man her? Man jumper bare. Men hvorfra? Ja. Det var faktisk en relativt unødvendig fejl, fordi man diversificerer ingenting her. Eller det gør man jo på den måde stå, at nu virker træerne pludselig også. 6-4. Det var da en underlig lille dyr. 18 og 2-punktet. Ud med 18. Altså. Nej. Den vil hellere spille passivt ud. Jakob spiller min variant, for ikke at begrave. Hvad har vi? 5 hvad? 5-5. Ja, så er jeg tvivl om den, men når vi nu har analysen åben, så er det åbenlyst at lave punkter i bordet og ikke blive ramt på træer med tempo og alt det der. Vildt godt spillet. Der kom en træer, den hitter nok, medmindre der er en toer på. Det er pas 3, okay. Så ikke en masse drama over en pas 3'er. Hit og lave punkt og løfte blot, det giver næsten sig selv. 4-1 er duplikeret. Man skal både ind og hit på dem, så det er kun 6'erne, man er bange for. De er faktisk også duplikeret. Den går til at tage 3'erne med. Den er til at analysere sig ud af, den der. 1-2. Altså, 5 blots, det ender vi ikke med, vel? Man kan lave 10. Man kan lave 10, ikke? Det kan man da ikke lade være med. Godt vide, hvad der bliver tænkt på der, men der er selvfølgelig rigtig, rigtig mange varianter. Nummer 2, det er den, I kan se der. Grøn. Duplikerer 4-6 og 4-1'er, ja. Det giver mening. Rød. Den er selvfølgelig helt væk, for den er stik modsat af duplikation. Fandt den rigtige. 1 og 4, der er tryk på her. 4-1, kæmpe rull. Kæmpe rull. Ser han den? Ved simpelthen at spille den? Jamen, ved at hit på 7-punktet, så efterlader man jo nærmest 4 blot. Og når der kommer ind, rammer noget. Og noget entry, der ikke rammer. Se. Nej. 1-2, den kan jeg godt lige spille færdig for dig. Ja. Havde man bare spillet den anden, tænker man ikke. Hva? Ingen cube-action, okay. Ind og hit på 4. Det er en klassiker, hvor de mindre rutinerede spillere hitter et eller andet i outfield og venter på et naturligt rull, men så er man sikker på, at hvid får et anker. Ved at hit nu med et dårligere bord, du ved det godt, du har bare ikke lyst til det, men han gør det. Jeg sidder helt og sukker. Kom, der er en jogger der. Så er vi med igen. 3. Er du ved med et sving, hva? 3'er og 5'er rammer, og 7'er og 9'er og 11'er. Han spiller på for god mod et 5-punktsbord. Ja, jeg prøver lige at skabe det stemning, ikke? Nå, jamen så er det vel tid til en returjoker. Ja, hvad med nu? Det er blevet til en no-double, og hvis man synes, den anden var for god,
jeg kender det jo alt for godt. Synes man, den anden er for god, så er hele vinduet i ens hoved blevet skubbet, og så dobler man jo her. Det er en biver. Det er tæt på en biver. Det er en biver i money. Ej, hvor er det. Det er for lækkert, det er jeg helt oppe at køre over det. Men okay, 6'er og 3'er og 1'er rammer. Med alle de dårlige numre. Nej, man kunne ikke komme ud af det tæk der. 6-5. All in. To på reolen. Luk øjnene. Det er til gengæld godt spillet. Uden at blinke et sekund. Jeg ser en 5'er. Apul, der er en sammen her. Jeg spiller videre. Spiller en 4. 6-4. Jamen, så må han jo fortsætte. Der er ikke noget for. Men nu er det i nød og ikke lyst. Dyson checker. Ja, den er god. Jamen altså, 5-2 er da også bedre end 6-1. 7-7. Og lige nu skulle jeg af mig. 4-2. Passivt. Passivt. Lige meget hvad du spiller. Du kan ikke tage den alligevel. Spørgsmålet om den er for god. Der er ingen, der spiller for god. Der. Hvad er der? Ja, så skidt. Jeg er i vild med jer, mand. Double take, bum. Hvad? Hvad er der? Hey, hvor er det fedt. Det er skidt godt. 5-5. Kom så, Jes, den skal vindes, den der. Og den pas 5 er der ingen, der spiller. Det sker ikke, det der. Man giver sgu da et, undskyld, man giver da et etterskud der. Gør man ikke det? Et, og så 6-3. 2-1. Man skal hit og slå det. 5-4, det er så god lige. Ud at lave anker. Seks, fire. Knæstørt. Knæstørt. Etter og to år giver skud. 6-4. Det giver måske et etterskud. Det kunne man godt overveje at give et etterskud der. Kunne man ikke det? Etterskud, siger computeren, er for dyrt, fordi der er 7% ekstra gammonti, men havde det været dobbelt matchpoint, så er det oplagt at give det der skud. Men det er det ikke. Den står 6-2, og han sidder med en 4-kube. De er søde, de der to. Det er også holdkammerater jo. Ikke? Stemningen er god. Det kender vi det der. 6-5. Så er der kontakt. Der er skud. Det er bare to brikker over at lukke øjnene. Ja, han finder den også. Der er slet ikke noget alternativ. 6 der. Hvor fanden skulle 5'eren være, hvis ikke der? Sådan der. Og hvad så? Kommer der noget? Er det 3-2? Det er 3-4. Ikke slå det. Der er ingen grund til at slå det. Du har fået skud her på 6-1, 6-2 og 6-3. Ja. Ud af høvlen 6 af, så vi kan få noget spænding. 4-1. Det var en bokker. 2-1, pas 3. 2-1, de bliver bare ved, de to der. 3 hvad? Nej. Jeg må tage den som 6-1. Så jeg ikke. Lidt. 6-5. Så skal man ikke ud med en brik der. Jo. 5-1. To off. Det er okay. 6-5. Den kan jeg godt spille. Det bliver sådan der. 1-1.
Og det er fristende, men jeg tror ikke, man skal lave bord. Nej. Man skal bare flå brikkerne af. Jeg tror, han ender med at flå brikkerne af, fordi videre er nødt til at gå om lidt alligevel. 1, 2, 3, 4. Ja, mellemvariant. 3 hvad? 3, 2. Det skal godt gå ud. Der er ikke flere. Det var ikke skud i alligevel. Det gør der måske nu. Fire, fire. Der er ikke noget at hente. Den vil simpelthen den vil bevare kontakten. Jamen, det kan jeg godt se. Hvis det går, så tager du med sikkerhed. Hvis du ødelægger bordet, så får du et skud på 6 numre. Og du tager ikke nogen gammerens alligevel. 21,5. Den koster 35 millipoints. Og så er sort stort set gin. 6,3. Der er gyngende bræt her. Der er virkelig til at stå stående i luften. Det er også ved at være forår. Ej, det var stærkt. Jeg skal lige huske at skrue ned for dem der igen. De larmer jo. Sådan der. Fire, tre. 6-4. 3-4. Og gin. 2-1. Action. Resign. Synchronize game. PR. 12,5 mod 2,7. Ja, det var et skævt spil, yes. Men jeg ved, hvad skrab du er, så den her, den kommer du hurtigt videre fra. Så skal man lige undervises. Nej, du får nok til, altså, og det kan også godt være, at du vinder nok, jeg tror, man tager voldsomt mange gange. Ja, det tror jeg også. Ja, spændende. Ja. Det bliver i hvert fald et snap take. Så, hr. Rasmussen. Settle down. Tre, to. To nede fra midten. Ah, kan man ikke lave bord der? Det kunne man godt. Det kunne man godt. To ned, det er borderline. Bare man ikke splitter. Det er det, det handlede om der. Man skal ikke splitte, fordi så bliver man overfaldet af de der 10 brikker der. Det er en lille fejl også. Man kan slippe afsted med det hele, når man er bagud 10-2. 5-2. Der var en grim igen. Hvor spiller man den? Man spiller til 2. Hvad skal den dernede efter? Det er lige før, jeg vil sige, her der er sgu en dobling. Jeps, det er der nemlig. Hvorfor det her en dobling? Fordi der er panik på. Take. 3-2. 6-5. Double hit. Har vi den her? Uden at blinke. Det er altså skrabe instinkter. 3-2. Det er godt nok videre tilfreds. Får lov måske lov at lave sit 4-punkt. Nej, det gør han ikke. Han kan lave barpunktet. Barpunktet er et priming point. Og de, sådan nogle etter, som du ved, 2-1 er jo ikke farlige. De hitter jo ikke derude. 4-1, den dobbelt hitter, så er der skud i bordet. Det er meget fint spillet. Dobbelt 2. Den er farlig. 1-2 og laver punkt i bordet. Man kan ikke undgå at lave punkt. Eller hit på 4-punktet. Det kan man ikke undgå. Vi skal ind ned på side 3 for at finde noget, der ikke hitter. Det er en 300 fejl. Men okay, 4-punktet, det er også en anseelig fejl at lave der. Man vil gerne have tæsk retur. 2, 3. Det var for ingen, Jes, den tager du. Jamen, manden er jo ikke til at tale med i dag. 1. Er det 4 eller 6? Det er 5-1.
5-3. Det er 5-3. Hele med to brikker der. Det vil jeg gøre. Husk, hvide har 5 brikker tilbage. Og om lidt så har han 6 brikker tilbage. Så der er ikke ret meget, der er farligt. Ja. Finder den. 2-6. Det er ikke hvides dag i dag. 2-1. Et anker. Og et anker, han har sagt. 2 punkter. Det er super lækkert. Jakob er ved at spille sådan ned, hvor han hører hjemme. Under 3 i PR. Jeg skal også komme derned, bare roligt. 4-1. Det er no redouble. Hvis nogen skulle være tvivl, så skal man passe på med at redouble, når man fører. 1-1. Det kan man ikke sige nej til. Men er det ikke bare hvad? En og lave de to punkter, så mangler der en etter. Det er frem med det hele. Sådan der. Og så er den svære etter. Præcis. 6-5. Hit. På 6'eren og 5'eren skal du bare ud. Man slår dig ikke, vel? Nej. Man slår dig ikke. Det koster 25. Den der koster 25. Så får hvid faktisk mulighed for at lave det bare punkt derude, hvis ikke sort kommer ind med det samme og svarer igen. Gør han selvfølgelig. Sådan der. 18 numre, der rammer. 1-4. Det er den bedste. 4-2. Ja. 2 op. 4'en skal ud. Den bliver aldrig fundet. Det garanterer jeg for. 4'en bliver spillet ind med det samme. Det rigtige træk, det er sådan en rigtig purity move. 6-2. Godt spillet. Så er vi med i lakken. Godt rullet, så er vi med igen. Der kom den. Han nåede det ikke. Dobbelt 3. Hvad sker der her? Man kan ikke skifte punkt. Man skal ud med nogle af de bagerste. Hold fast i ankeret. Ja. Hvorfor skal 10-punktet laves? Den kan jeg ikke gennemskue. Er det pas 4? Nå. Ud fra det bagerste måske, eller skal man skabe billeder til barpunktet? Jeg vil spille 21-16. Åh, den, jeg tror den landede på ankeret. Det gør den ikke. Nej, så er jeg med på den der. Ja, du parkerer lige der. De er gode alligevel. Skal ikke lade 4'erne stå et gode. 4 skal ikke være gode. 5. Und. 5-1. Det er all in. Den der. All in. Hvis man bliver ramt, så er der alligevel en 12-14 returnummer. Virkelig vigtigt at spille pure i sådan en stilling der. Man må på ingen måde kaffe og spille safe. Det går slet ikke. Ud af Europa-verden. Det er Pinky and the Brain. 3-1. Spiller sig selv. Og så skal der høstes 6-2. Lækkert. Over toren. Er det så åbenlyst? Jeg har ofte brugt split med det bæreste. 6-3. Der. Ud i skuddet. Hvad skal der der? Hit på 2 og 18. Okay, ja. Grinede på det. Og hvad så nu? 5-2, så giver man en skud mere. Indover. 1'er og 7'er og 11'er. Der var en 1'er. Og hvor er 4'en? Hvor er 4'en? Slotter man på den i bordet? Det gør man ikke, vel? Det er tæt på. Er det rigtigt, det er bare at spille naturligt, fordi sort er fuldstændig stribet i outfield, så der er ikke noget at komme efter.
Hvor blev den spillet? Den blev spillet i bordet, ja. Gætter på det 4-1. Så, nu starter de. Forkert gameplan. Det kører der. 3-4. 3 hvad? 5. Ja. Ej, det bliver kompliceret det her. Jeg har allerede nu lovet, det bliver, det kan næsten ikke blive en lav PR. Så er de altså, så er de sgu dygtige. Dobbelt 2 og 1-2. Man kan ikke ødelægge bordet, det kan man ikke. Så det er det eneste, der er tilbage, det er den der. Den er ikke så ringe. Nej. Et. Det er ikke en... Det kan være en 2 eller en... 6'er. 2. 2-1. Hvor er etteren? Prøv lige at se, en beautiful letter. Ej, hvor de hygges med de drenge her. 1-4. Nu kan jeg snart ikke følge med mere. Men det ser rigtig ud indtil videre. Der var lige 2 rulle, jeg var i tvivl om tidligere. Dobbelt 2. Der bliver ikke hittet. 1-2-3-4. Er det ikke bare op på midten med 2 mand? Efter havde man skud derude. Op på midten med 2 mand. Det er den der. Det er en 14 fejl. Man skal lave den og den og den. Yes, det er det rigtige move. Så jeg kan ingenting se her. En 2'er. 2-1. 3-2. Den spiller også tørt. Det er simpelthen går til blevet til et ræs, hvor sort fører med 30 pips. 2-1. Ja, så må det afleveres. Nej, den kan kaffes. Slutningen af wash. Det her, det er BNP-trækket, men det tager en lille smule flere gammons. En my gammons, og gammons kan man ikke lide at tage. Præcis. Godt snekarbejde. 2-1. Jamen, den kan lige være der, ja. Det passer. 2 hvad? 3. 2. Er det 5 eller 3? 1-1. 1-2-3-4. Ja. Dobbeltskud til lige race om lidt. 4 hvad? Ja, den er meget god. Nej, det er en forkert idé at lave det punkt derude. Det er ikke en særlig stor fejl, men så er der for mange punkter, og man er ikke ved at lave en outside prime. Man er ved at få brikkerne hjem, så man skal man kan spille 4 ud. Det kan man. Den kan jeg rigtig godt lide, faktisk. Det er nok min favorit. Det er nemt at sidde her og være en lille smule klogere end de to herrer, når man har computeren ved hånden. Jeg er sikker på, at havde det omvendt, så havde festen været endnu større. 4-2. Ind på 4. Ja. 4-1. Kan man undgå at hitte den?
jo safe. Og så er ræset pludselig blevet lige. 4, 7 og 11 var. 4, 2. Den er kævet 4. Man er næsten nødt til at løfte den jo. Hittet oplagt. Man er nødt til at acceptere, at det er et ræs nu, hvor man er med. 2, 1. Har du set en bandit ind på 2'eren og 1'eren på den er no-brainer. 6, 1. Hit og hvad? Hit og videre. Efterlader 6, 6'er, 5, 4'er. 11 numre. Hov. Misunderstanding. Ikke ramfarven ræset. Ja. Koster ikke noget. Man kan ikke redde blottet. Man er nødt til at lave punktet. Og så frigiver det jo hvid nogle sekser, men der er ikke noget at gøre ved det. Oh, jeg skulle lidt til at sige lidt move. Jeg kunne næsten mærke. Er det fem hvad? Et outside priming point. Det blokerer ikke noget. Så har vi den igen. 5 hvad? 5. Okay. Bum, 3 ud. Og den sidste. Ja, den skal jo selvfølgelig... Den skal jo også ud, men... Kunne man ikke spille 8 til 3? Det kunne jeg godt finde på at spille. Og den der, den er for pure. Den koster på ræset, og du får ikke den vilde led af kontakten. Og spil hele vejen rundt. Hele vejen rundt, den blonder. Ja. Ud at fylde. Jeg tror, det er den der, vi er gang i. Der bliver talt pips. Og så der sort, at han faktisk fører med 11 efter trækket. Og så er der ikke nogen, der har lyst til at blive ramt, vel? Så han spiller 8-3. Og den menneskelige hjerne er ikke i stand til at se konsekvensen af at spille ud til 17-punktet. Fordi man ser bare downsiden. 4-7-11. Men jeg tror ikke engang 7 og hitter. Ah, det er et svært move. Det er den rigtige. Det ved vi jo. Vi sidder også her i laboratoriet. Tælle, tælle. Irriterende kasten med brikkerne. Så er vi tilbage til blonderen. Ja, det der sker ved det, det er, at man får et 7 eller et 9 skud. Hvis man er heldig. 7 eller 8 skud, hvis man er heldig. Med blot i bordet. Når hvid flytter en brik fra sit 18 punkt, og så op til sit 12 punkt. Det giver ikke mening. Ud og have dominans. Ud og dominere. Vi kan heller ikke se uret. Kameraet må godt have været den anden side, faktisk. Så man både kan se terningerne og se uret. Så er der en opfordring. Kamera i den ene side, sammen med Bafflebox, scoreboard og ur i den anden side. Det havde været poker, så vi skrev time. Kastet et kort, eller hvad det man gør. Ja. Oh, han drejede den til en træer. Han så det nok, det er lige ydeligt. Ja. Godt spillet, mand. 5-3. Prøv at se upside'en på det. Kan man se det nu? Dobbeltskud på 5-3. 6-2. Single shot. Den bliver ikke afleveret. Jeg tror på dobbeltskuddet. Okay, det er også ligegyldigt. Stor drama for en tusindel.
6.000-del. Ej, det er bare gas. Dobbeltskud var faktisk rigtigt på den tunge. Det er ikke pas 5 igen, vel? Det er 5-4. Dobbelt 4. 1, 2. Skal man ikke have 2 mere over? Man skal have hele røven af 4. division med sig. Ræset er 12 minus, så efter trækket, så fører hvid med 4. Man har også givet dobbeltterningen, så man skal jo faktisk til at komme afsted. Den her kunne han også godt sidde og tænke længe over, så jeg har tid til at lave en plus-plusser på dem her. Sendte det frem, der er en dyt. 18-14 to gange. 18-10. 18-10 er 14-10 to gange. Fuldstændig wash. PR-mæssigt er det bedste, at de spiller den der, fordi så bliver der ro på. 5-4. Dobbelt 3. Lækkert. Spil nu bare 4 over. Ligegyldigt. Fører med 7. Fører med 7 og har dobblet, så det er nærmest det er totalt 50-50. Fører man med 4, så er man på 60%. Eller 50, når den anden er på rull. Så 7, det må være lige et par procent oveni. Så 53, 54. Det er ikke noget, man skal tænke så længe over. Hvis der var tidsproblemer på uret, så er det her et godt sted at spare. Så meget kan jeg sige. Det der, det giver den nemmeste spil for begge sider fra nu af. I like it. 6-2. Fire en, to for 8 punktet. Her handler det virkelig om at finde purity, slot 4 punktet, sådan der. Det var en lille fejl, faktisk. Nå, 2. 5. Jeg skal lige justere. Vi har ikke den samme stilling. Fem et yes. Det var inden den. Det var 4 den. Så, Ole drenge, jeg skal finde ud af, hvad jeg kom til. Det er ulempen ved live transkribere. Jeg leder efter en pass 3'er. Og den er spillet der, og så er det 6-2. Fire et, det var her fejlen skete. Sådan der. 5-1. Nede i hullet. Nu har vi samme stilling. 2. 5. Han laver punktet. Det er det, han gør. 6-6. Tre hvad? 4. 6-2. Ja, det er også fint. Dobbelt 2. 1, 2, 3. 4. 2, 1.
transkriberer sådan her, så skal man hele tiden sikre sig, at brikkerne står de rigtige steder, ellers skal man spole baglæns. Det har jeg vist et par gange, at man kan være nødt til. Hvad gjorde han der? Det kunne jeg simpelthen ikke se. Jeg må se den fra starten der. Pas to. Tog to brikker af? Nej, han tog en brik af. Sådan der spillede han. De ruller godt, de drenge her. To kæmpe ruller, og han er på 27%. Så er man altså nede i sækken. Nå, to igen. Nu er der ruller igen. Er toren ligegyldig? Nej, det er den ikke. Rigtig spillet. Fem en er markant bedre. Den kunne man godt have brugt mere tid på. Ja, 227 til Jes. Flot. 280 til Jakob. Han vil sige acceptabelt. Hold det, drengene, en pause igen. Så kan jeg måske se, hvor det er. Nej, det er lige rundt om hjørnet. Fem et. Pas tre. Jeg skal lige hente den, men det er virkelig oplagt at lave 10. Man kan ikke lave trepunktet. En udvikling. Dobbelt tre. Kæmpe nummer. 7 og 4. Man kan også spille ud. Og set. Når først man ser det så ud af trepunktet, så virker alle brikkerne på i outfield som builders. Og nu kom der en lille pris på det. 5-1. 6-4. Det er fristende at lave topunktet, men man skal bare slå trepunktet. Der gav man en nyere tid. Her kan man slå to punkter. Man kan ikke løbe, vel? Man kan slå et ace. Og ræset, og man fører ræset, så man skal selvfølgelig ikke give skud. Nej. Fornuften, den rådede. Testosteronen er pisset ud. 4-2. Man må ikke begrave brikker, ja. Det tror jeg. Jeg tror, jeg vil spille 13-7. Men computeren siger, det er forkert. Dobbelt 2. Et værdifuldt 9 punkt. Kan det ikke bruges til noget? 5 punktet er sgu også lækkert, hva'? Har du set den? Man kan lave 9. Man kan lave 11 og 5. Duplikere 3'er og 2 skud i bordet. Det er lækkert, det der. Bring them down. Du kan også lave ace. Det der, det er vildt klasse spille. 5-2. Ej, en grim, Jan. Er det ace, vi laver her? Man kan i hvert fald ikke lade to blot stå i bordet. Det kan man ikke. Sådan der. Det var den originale. Stadig en time.
over langt over en time igen. Det er en fed match, den her. Virkelig lækker. En ære at få lov at 5-1. Det er bare 7-1. Slut. Der er en regel omkring etpunktet. Når man har slottet det, så skal man som regel have lavet det. Det tog lidt lang tid her, men det var naturligt, og det kom der. 3-1. Samme gælder topunktet, når etpunktet er lavet. Og et skjult nummer. Det kan kun være 3-1. 6-3. 5. Det har gjort ondt. 5-2. Den er da ikke god. Der røger 8-punktet. Ja, safe play. Det er prioriteten. Nå, er det det? Jamen, så ryger 8-punktet. Sort skal rulle. 4-2. Der røg prioriteten og hele dynen. 13-7. Man kan spille ud derovre. Her var der sgu en hurtig blonde, var. Den der. Kommentatoren siger, at den var jeg også faldet i. Og det er en stor dobling. To whopper lige rap. Når man er så meget bagud, må man aldrig miste sit marked. Nu skyder man over mål. Og nu... Hvad mindre sort ruller et sæt her, så er det... Okay. Skulle til at sige, så er det et pas. 188. 3 pips i diff. Ud med to og lave bord. Hvad bliver der kigget på her? Hele vejen. Nå, 11. Ja, det er lige meget. Den her skal der tælles på for begge sider. Gætter på hvid har masser af tid tilbage, så... Han har hverken glæde eller ikke glæde af at få ekstra tid til at tælle i. Sort skal lige se, lad mig se, efter løbet, så er jeg bagud med 3. Ah, så skal man måske sige, så stopper vi ved 16-punktet, bare for at irritere lidt. To blot i bordet, hvorfor vil man have det? Det står ikke. Det kan man ikke få, okay. 5-5. Game over. Hvad mindre? 6-2. Det er ikke nok. Ja. Kommer hurtigt frem til, man er bagud med 15 her. Godt nok har jeg hul på 4-punktet, men det er ligegyldigt. Der er også 5 crossovers i outfield, så man er 6 krydser bagud. Vi er spolen. Pas. PR 4-7-6-7. De her er blevet løse. Jeg håber, I bliver klar inden langt. Stockholm. T5-skåren. Hvid er ved at få fat igen. 6-3. Det er en god udvikling. Ja. Spil naturligt. Det er ikke naturligt. Det der, det er naturligt. Masser af returskud. Ja, der er lidt dobbelt hit, men det er ligegyldigt. Det er hit, der er dyrere. 6-5. Ja, den havde dobbelt hit, og så løber man i stedet for. 3 og 7. Ja, det var sådan 4. Men det er også godt nok. Den skal hittes. 6-5. Og 5-2. Hit og lave punkt. Lækkert. Ah, nej. Ja, ja. Fancy schmancy. Dobbelt 6. Ah, man skal bare ind og lave punkter i bordet. Det er jo ved at blive et ræs nu. Du kommer måske over dig. 4-3, det er jo ikke en skævret.
4-3. Man skal jo bare spille kreativt her, fordi man kan ikke blive ramt i outfield. Blev den spillet til 18? Det gjorde den. Sort tænker, kan jeg doble her? Det er et nej. Og det kan computeren heller ikke lide at doble. 11 pips. Forestil dig, at du rammer og bliver ramt retur, eller du misser. Gevinsten fra 10 til 11 og 11 til 12, den er ikke så stor. Til gengæld så er der kæmpe diff på, den bliver 10-6 eller 10-7. Så vi vil rigtig gerne have en dobling liggende her. Pips, men ja, PR-wise er det jo mere safe bare at sige, jeg tager fejlen nu, sender den over. Jeps, det er det, han gør. Den bliver snup-snappet. Snup-snappet. Ja, så kommer jeg og tisser din kaffekop i morgen tidlig. Fand også lige at melde fanden på væggen og sige, jeg bliver ramt på 24 numre. 4-2, pas 3 og pas 2. Godt taget. En lille, jeg ved det sgu ikke rigtigt. Jeg skal bare vide, hvor stort det var. 1. Den blev ikke spillet, den der. Den der blev spillet, den havde jeg også spillet. Men det var bare rigtigt at lave ace, og så efterlade lidt. Så, håbløs i pippen. Man har lidt i holding, 2-1, frem på toeren, og slår den med en etter. Skal ikke helt frem på træerne, fordi så bliver man jo pointet på. Især på pas 2 der. Kunne man ikke lave en lige punktet der? Man kan overveje det. 6-4, det er vist ikke den 6, som man tænker på. 2 ned fra midten. Er næstbedst. Og Jacob finder selvfølgelig den bedste move. Det er klart. Hov. Ja, jeg tog så KB-varianten. Dobbelt 4, så blev det en god dobling alligevel. Kan lade være med at lave den. Den tager vi lige og siger, hvor er den henne? 13, 9, 9, 5. Ah, det er en lille fejl. Det er ligegyldigt. Er det dobbelt 1? Der bliver sukket 1-2. Ingen blot til bordet, tænker jeg. 3. Og 5-6 må ikke hitte. Nå ja, det er den anden side, doblingen ligger i. Nej, uheldigt. 4-3. Hvor spiller man sådan en henne? Zero contact. 11-4. Oh, det var en dillebilder, han kiggede på. Dillebilder stod ikke. 11-4, det var også en dillebilder. Så det var okay. 11-8-6-2. Ah, den koster. Ja, 6-2, den duplikerer nogle etter, som 3-1 og 1-1. Ja, det er tynde argumenter. 11-4 ser bare bedst ud. 5-4. Run. Lige spil. 3-1. Den kan lige være der, men så slap han der for at blive lavet 5 punktet på, og så spiller femmerne. 4-3. Så der over på. Et er dyre nu. Fem fire. Slår der ikke noget. Tre to. Uden at blinke laver en punktet. Jamen det er da også fornuftigt. Og så kommer der et skud. 50,0%, se tallene. Det kunne faktisk godt være en redobling til 4. Er den volatil? Ja, for helvede.
Stop. Stop. Vi skal lige se på plus plus. Kom så med den. Nej, 4.000 del, no redouble. Nå, det blev i hvert fald snappet. Take. Og så kommer der en fan. 4-1. Helt i bund. Helt i bund. Ja, fordi man skal have 4 numre for at komme ud på 7 punkt. Det er kun 2. 6-6. 1-2 og 2 punkt. Prøv at sige 6-6 den anden vej nu. Ja, okay. Den spilles hurtigt. 2-5 misser og pas 5. Og så kom den. Får man lige strålen på den også. Ja, Lexi. 5-1. Den ligger i dig. Så får man ekstra nummer til at lukke til 3 punkt. Og et ekstra hit på 6-3 for baren. 5-3. Undgå 2 og 6'er, og du er gin. 1. 2-1. Så må den være der, hva'? Den blev fundet. 3-1. Men det var også en no-double fra starten af. Så er det jo fair nok, at to no-doubles bliver til det her. 5-2. Et. Et 4 blev det, ja. Spillede etterne ind først, så åbner man bordet senere. Hawk 3-1. Peel. Lækkert. 6-3. Lidt ærkævet stilling. 9 nummer, der giver skud. Og 27, der giver noget skud. Procent gammons. Stort set 0. Ja, det var et kunstigt paslag. Og det var ligegyldigt. Så kører det. Action, resign, single game, PR, 095 til Yes, og en lille 8 til Jakob. Hvad var det, vi overså her? Han lige, var det doblingen? Det var en 225 no-double. Aha. Ja. Den kostede aktuelt lidt mere end retfærdigt der, og sådan der spillet. 3-1, så er det lige før jeg faktisk videre at Dublin territor allerede. 2-1. 2-5. 2-1. Højt anker. Lækkert. 2-1. Åh. Dyson checker tæller ikke nu, men det kommer det til. Glæd jer. Fem en. Ind på femeren. Søg noget kontakt. Yes, det er kun 6, 7, 8 numre, der rammer og laver punktet. 1, 2, 3, 4. Super pure. 5-5. Off we go. 1-2. Og hjem med den. Og ned på 8. Fuldstændig standard. Der er ikke nogen, der ikke finder den. Så er det prime mod et eller andet.
2-1. Oh, det er et lækkert punkt. Oh, skal vi huske at spille den 5-3'er, og så 2-1. 5-2. Der var sgu en 7'er. Det var ikke den 7'er, han drømte om. Oh, jeg tror, der er videre vold der. Ja, ja. Jeg sidder multitasker her i laboratoriet. Et hvad? Det er ikke en 5'er, og det er ikke en 6'er. Det er 4. Et 3. Det er det der. Man skal i hvert fald ikke op på 20-punktet. Det er øvrigt til en 12. plads. Ja. Jeg missede rull der. 6-1, tror jeg. Super lækkert rull. Double 3. Prime is a prime is a prime. 3-1. Slotter man ikke bare her? Det er simpelthen så oplagt, at man bliver helt dårlig. Men svært at finde, hvis ikke man har læst bogen. Offenbo. Ja. Her er der en volatil stilling. Men kun nede 10-9. Der kunne man godt overveje to gange den der. Man kan godt se, at du slår 6'eren, så ligegyldigt hvad det er for en 6'er, så er det et dobbelt pas efterfølgende. Har det lækkert. Og jeg ved sådan en her, Jacob lige sidder og tærsket sådan en stilling her. Du skal ikke spille til 7. Du skal duplikere 6-4. Du bliver ikke ramt på den. Eller gør du? Man skal i hvert fald duplikere den. Også de gange ved 6-1 for eksempel, der skal også duplikeres. Så det der, det er sådan en misforståelse. En konceptuel misforståelse. Hvad er der? 6-4? Jamen dog. Det er jo smukt. 4-3, så skal den bare til ace. Hov, vel lidt. Åh, ja, den er god nok. Det er en redoblet pas. Bagefter. Men det kan ikke være en stor redobling, fordi man kan nærmest rulle pas 5, og så slippe afsted med det. 1, 2, pas 4 er heller ikke specielt god, men lad os da bare... pas lige... Ej, yes for helvede, du giver mig kraftigt med hjertestop. Jakob perfect, 0-0, og yes, 0.99. Ja, 6'erne 13 nummer, hvor jeg blæser forbi, og faktisk også giver nogle gammel. Jo, men så, alle de andre er det favorit der. Når du er på rull, og jeg ikke er kommet ud over dig, nej, men jeg tror, det er tæt. Ja. Okay. Men du er trist, og du går selvfølgelig frem på etteren, ikke? Ja, ja. Og jeg har noget timing, ikke? Det er jo ikke, fordi jeg strippede, ja, ja. Så jeg ødelægger min prime lige med det samme, vel? Så, ja. Ja, men... Jeg troede ikke, at du dog, men det er, hvad hedder det... Men jeg spiller lidt løb. Ja. Altså, det er jo måde, at du snakker om. Mm. Altså, eller, og hvad hedder det, at lave Primus Prime. Ja. Fed analyse. Jeg husker lige at skrue ned for dem. Og så rullede de 5-4. Og 2-1. Fint. Endelig nummer. Jeg vil gerne have træerne ned. 6-1, ja, det kan jeg opstå. Den kan ikke bruge sig ret meget andet end at lave 7 punkt. Efterlader 5'er og 1-3-6 derovre. Dobbelt 3. Pol. 10. Jeg står den 9-12. Ja. 2-6. Så har vi jo nærmest en dobling. Åh nej, det er Elite, der er på rullet der. 2-1.
laver man der? 8-pundet? Ja. Men man laver det langsomt, så man signalerer, at man er utilfreds. 1-4. Er det ikke bare ind på 4'erne og løft? Ja. Man kan også lave 9. Men 9'eren, den splitter jo front og bag. Ligesom vi er skåret over på maven, ikke? Eller længere nede. Hvem får røvhullet? Og sort har ikke rigtig brænde til den blitzbål der nu, så det er nok derfor, computeren siger, det er tæt. Ellers skal man normalt faktisk bare ind og løfte. Hvad skete der? Der var løftet. Det er i hvert fald det rigtige spil. 5-2. Ind og baske. 4-1. Nem at spille anden gang. 6-1. Altså, det er da en grim stilling. Jeg er nødt til at hit, jo. Hva? Kan man spille ud? Ja, Jacob og jeg laver samme fejl. 8-pointet er et stærkt undervurderet priming point. Prøv at se her. 11 millipoints for en dobling. Hvis jeg plusser, bliver det så tættere? Nej. Der bliver rullet videre. 6-4. Det kan noget. Hvor er 6'eren? Jeg tror, man skal holde fast i det andre der. Skal man ikke det? 2-pointet. Det var den dårligste af 6'erne. Jeg forstår den godt. Men, 6-3. Og det var ikke det, der blev rullet. Det rullede 6-2. Vi tager den lige så. Ja, man skal videre, der bliver rullet her. 4 hvad? Det er ikke pas 4 over. 4. 3. 5, 4. 4, 3. Laver det rigtige punkt. 2, 6. Nu vil jeg helt klart dobbelt. Og det blev ramt. Jeg skal også lige følge. Jeg kan ikke både kommentere og følge med her. Jeg tror, det var 1, 6. I min hoved simpelthen sagde 2, 6. Pas 4. Ny favorit. Kommer spille dem ud. Hvid står, men så skæv indsvis, så man kan faktisk også nøjes med at spille den ene ud og en brik over. Men jeg kan godt lige spille begge ud. 3-2. Hvis det bliver et race, så er IS nede med 12 nu, plus hvad? Det skal jeg se, om det var 2-5 eller 3-4. Jeg har testet forkert, som rører. Jeg skal lige have samlet den op. Det er tidligere end der. Tidligere end der. I'm sorry. Spole tilbage. Jeg vil tage den derfra. Oh. 5-2, 11-4. Det er den der. Vi tager den derfra. Så er der ordentligt sagerne. 4-1. Samme fejl som mig. Den er med på. Så bliver der rullet 4-6, og den skal ud, fordi sort ikke har brændt til bålet.
meget lærerig stilling faktisk. Man skal ikke splitte sin stilling ad. Bliver man ramt, kommer du bare ind igen. Så kommer der en 6'er med en 2'er på. Og så kommer 4-3. Og den laver et punkt. Den laver et 3-punkt. To, seks, den bliver spillet der. Ja, det var også en blunder. Det var måske derfor, jeg blev overrasket. Lad os sige det. Så kommer pas 4, så skal det selvfølgelig ud begge to. Alt er godt. Så spiller vi 5-2. Eller 4-3. Den skal undersøges. For benefit of the doubt her. Jeg tager lige en note. 9, 5, 2 eller 4, 3. Sådan der. Ja, og jeg slår yes. Han slår 4, 2. Et 3. Det er lige nede 5, 3. Fan, tryk F, når der bliver danset, så kigger man på en knold, det er en blunder error knold, 30 pips, men hvid er jo sikret et meget fornuftigt holding game, og alle hvid sprækker står på det rigtige sted, og hvid mangler 8 point, så 4 kuben sidder bare løs, ikke? 4-3, der er kun en ting at gøre, at spille hele vejen over, og man kan også spille den ind over, det er også lovligt, en defensiv dillebilder. Jeg går lidt træk der alligevel. Det vinder flere spil. 1-1. Hitter man og løfter? Eller laver man punkt? 3 er duplikeret. Okay, computeren siger pure play. En dillebilder. Det er ligesom at bede om, at sort skal danse. Ah, det der er flot spillet. Når sådan nogle skrappe spillere de spiller, så kan man godt mærke på dem, når de ved, at det her det er en central beslutning. Det er vigtigt at tage den rigtige beslutning. Fundet. Der pas 4. Ja, så må man ned helt på Esvar. Men, ej, hvor er der mange varianter. Lad os få svaret. To ned fra midten. Pungskiftet, den har jeg aldrig fundet. En af million years. Det er 5 punkt. Ja, simpelthen så lækkert. Koster ikke ret meget. 4-2. To, og så står man der. Åh, hvor er det lækkert hul. Så er det hele repareret. Pas 4. Ej, ruller lidt godt de to der. Ja, så skal sort ind på et eller andet, ellers så kommer knolden. Jeg skal næsten, det er lige for det bedre dans, end det er rullet, når den skævret. 5-1 for eksempel.
4-2, 3-2. Det meste af det kommer ind, det er skævt. 6-5. Hvad med den? Er det nok? Computeren siger nej, men hvad siger yes? Det er jo det eneste, der er vigtigt. I sådan en turnering som den her, der dobler man jo også nogen der. Så slipper man for at sidde her 2-3 mist cubes i træk. Jeg kan høre, han sidder og messer. Hvad er det, han messer? Præcis. Den skal jeg lige her igen. 12-9, dobbelt 2 og et pas. Hvad fanden skete der der? Ja, det var bare en 2-kube, ikke? 10-12. Hvad ved? 30 pips. Ja, jeg tror bare, at jeg trykker på continue. 6-5. 6-5 til de sorte banditter, som fører 12-10. 5-2. Split. Jeg splitter. Det er derfor, man ikke skal splitte. Så. 2 punkter i bordet, eller bare i hvert fald enkelt. Hvad? Hvorfor skulle den frem der? Den forstår jeg ikke rigtigt. Nu er 6'erne. Og der kommer straffen. 3'erne er duplikeret, hvis det går godt. 4-4. Så kører sort. Toget kører. Jeps, du skal ikke rammes på noget. Så bare stille og roligt ned. 2 shots for barnen. Det er til at leve med. Og skulle hvid komme ind på en 3'er, så har du lidt materiale til at arbejde videre. Ja, det er okay, men det er for stort. 2-6. Altså, er det ikke en dobling? Det tror jeg lige på, det er. Og det er lige før det er take. Den ene lampe i Jakobs ur lyser ikke. Jakob, du skal fikse dit ur. Der mangler en diode. Vi kan ikke se Jesses tid køre. Godt. Hvad sker der her? 3-punktsspor mod 2-punktsspor. 13 pips nede. Jess er 13 nede. Det eneste, der tæller for at take, det er, at man kan tage knolden og redoble aggressivt, men alligevel ikke vildt aggressivt, fordi man mangler ikke 8, men 7 point. Og så er der bare en væsentlig ting. De gammons, man tæver, og der er altså 17%. Det ved han jo ikke, men han gætter nok på en 20 stykker. De gammons, de spiller direkte i Crawford, og det indikerer et pas. Analysen, den virker. Kort game. 10-13. 4 væk, 7 væk. Så er vi i B-map territory. 2-3. Det lange split. Den store rokade. 3-2. Play pure. Alle 6'erne er elendige. 3'erne ligger. Og. Oh. 3-2. Ind og hit. Og, du har lavet 10 punkt. Og, det så du til sidst. Ja. Der røg 10 punktet. Hvad så? Laver man 22 punkt, stedet for? Nej, man fortsætter. Nu har man sat sig på den plan, og så kører det bare. 5. Det er ikke en 2'er. Det er ikke en 3'er. Det er en 1'er. Er det et dobbelt hit, den der 3-2'er? Det kan jeg ikke forestille mig. Ja, det var for bedre. Godt spillet der. 2-1. Hit og 11. Fem, fire. 20 punkt.
så blev det knap så kompliceret alligevel. 3-2. Fik vi også et anker der. Ingen ved, hvad der foregår. Alle er dog glade alligevel. 3-1. Kan man lave 5-punktet? Kan man spille 13-9? Duplikerer ingenting. 24-20 og være glad for det, man har. Det tror jeg. Det vil ikke være tosset. Nej, en lækker variant. Kontrol F, den får lidt flag. Ingen, der finder den der. Det bliver 20-punktet. Og den er ikke engang på side 1. Den er der. Så skal man jo fortsætte med at sige 8, 5, 13, 11, hvis det er rigtigt. Yes. Den lurede vi alle sammen. Men den anden, den kunne ingen se. Dobbelt 3. Ja, det er bare et 7-punkt. Ingen far på færre. Fem, fire. Man kan lave 11-punktet. Kæmpe oplagt. Godt set. 6. Det er ikke en god 6. 6, 4. Så må du ud med det bæreste. Ej, det kan man jo næsten ikke. Man må lave måske 2 punkter i bordet i stedet for. Jamen, den siger, man skal ud. Computeren siger, at hvid har så godt fat om det sorte 18-punktsanker, så man skal ikke til at lave huller i suppen. Det er den der, der bliver kigget på. Og så bliver der kigget på noget, der er rødt. Den der. Alt andet end 2 ud bagfra er dyrt med dyrt på. Jeg ved godt, det er en proverb med, hvis man er tilbage i ræset, så skal man blive tilbage. Men lige her, der skal man prioritere. Og så kalde positionen for det, den er. Et holding game, og så er det punkt faktisk ligegyldigt. Den blev rød. Han kostede den. 109. 5-4. Det er en godkendt rull. 5-3. Sinde kommer problemerne. Kan man ikke bare gå for det 20-punkt der? Hvad sker der så med det? Nej, det kan man ikke. Nå, det er tæt. Pas 4. Så er man glad for, at man blev tilbage. Altså har spillet været slut der. Ellers havde spillet været slut der. Det er slut der. Spørgsmålet om den er for god til at doble. Det er den ikke. Det er en 10-dobling. Og det er 162 pas. Det er en dobbelt whopper at nappe den der. Hvorfor er det det? Hvid har ikke timingen til at holde på det 20-punktsanker. Hvid er nødt til at prioritere. At gå fra det om lidt for ikke at boste bord. Og så er det bare et 22-punktsanker med indspil imod. I get it. Indrømmen, den er, man er ikke glad for at doble på den, men man er ikke glad for at tage den. Drenge. Her vil jeg gerne se jeres skakur. Så husk det nu. Kameraet i modsat side af uret. Altid. Og gerne samme side som terningerne. Så kamera bafflebox i den ene side. Og ur scoreboard i den anden side. Se, interessant, at doblingen bliver misset her. Fordi det indikerer over for mig, jeg kender det alt for godt jo. At man tror, den ikke er god nok. Men den er næsten for god. Pas 3 eller 6-3? Det er 6-3. Pas 3 er den nemmere ryk. Misser er muligt. Man får ikke en fejl for det. Man kan lave moving, concept of the moving target ved at spille 6-3. Og så kommer der sådan en til. Nu koster den mere. Hvad bliver der slået? Jeg så det ikke. 2-1 igen. Spiller man ikke 6-3. I don't get it. Det er måske ligegyldigt. Det er det. 5-2.
too good to double. Borderline. Milliontedel, han har sagt. Tusinddel. Hvad kan han rulle? En skæv 5'er, 6-5. 1-2-5 er dårlige. Pas 5 er selvfølgelig ikke særlig god. Man laver punkter i bordet. Ah, 22-punktet har ikke engang fat i det punkt derude. Det er 7 væk. Havde der 6 væk, den tager han ikke. Og der er også en læring omkring, hvis din modstander han er 4 væk. Og det er den. Nu har vi Jesus briller på. 4 væk, og den lugter lidt af gammon. Der er 10% gammon i. Man skal ikke joke med det. Så smider man bare. 4 væk, spiller lige mål. Det er smukt. Smukt på. Jeg forudser big time, den bliver passet. 50 gange penge. Både nok bare sige 4 eller sådan noget. Computeren siger, at hvis 1% tager, så er det korrekt at doble. Ellers er den for god. Hvad er en almindelig sekvens? 6-2. Og så skal sort rulle, hvid rulle et eller andet skævt. Og spillet. Ja. De der 4,5 til Jakob, det er jo fordi, han passer et 400 take. Ellers har han jo spillet meget godt. 1-1. Er det så auto? Nej, det er det ikke. 5-4. 2 ned. Come on, go. Seks, fire. Ud med sekseren og lave nipunktet. Nå, man kan hit. No brainer. 3-1. Et anker. Okay, alle er glade. 6-5. Næst bedst. Der sidder nok lidt bedre. 1-6. Klart dårligst. Ja. Du blokerer nogle 1'er og 3-1'er og 2-1'er og sådan noget. 5-3. Hvad skal man lige have? 3 punkt. Ja, okay. Duplikerede firerne, men man hitter jo glædeligt på en 4 der. Til gengæld skal man ikke både hit på en 7 og dæk. 5-4. Hvad er det? Out. Hvad er ned at lave? Næstbedst. Det er 2 for 6 punktet. Og det er noget at gøre med unstack de der tunge punkter der. Men jeg kan godt lide det bedste move. Det er det der. Dobbelt 6. Med i ræset. Hitter man så og spiller ud, eller hvad gør man? Det gør man. Men lige punktet er meget tæt på. Skal vi få den med lige her? Bum, bum, bum. Godt spillet. Er der skæver der? 5-1. Den kan lige være der. 4-1. 2-1. Pick and pass. Og det skal give hurtigt. Han må have studeret den der. Man kan godt lige overveje, at den står, ikke? Men det er selvfølgelig et race. 5-1. Hvor er etteren? Etteren, det er jo for 15 punktet af. Nå, den så han ikke. Den blev rød. Okay. Han var blevet straffet, så det er godt set. Lexi. Så blev hvid favorit. Kan svinge på den næste rulle. 2-1. Puh, ja. 7 punktet er frem. Ej, hittet, det er der ingen, der finder. Jeg siger, her kommer der blonder. Der er ikke nogen, der hitter her. Nobody. Problemet er, når sort har lavet sit eget ace, så har han faktisk kun en spilleplan, der virker. Og det er en close-out. Så hvis man tænker lidt over alle proverberne her, så finder man det rigtige træk. Jeg har ikke fundet det. Det kan jeg godt se. Og jeg er ikke klar over, hvad jeg vælger, så bliver jeg dobblet. Hvid dobler nu.
Jeg kan næsten høre, at han sidder og trækker vejret og slibe kniven. Lad os nu se. Den kan også spille sikkert. Det ser grimt ud. 8-7-3-1. Den er hernede. Så bliver en sten sikkert dobbelt. Det eneste, der kører for sort, det er ræset, som er lige. 8-6-3-2. Det giver 11 nummer plus 4-3. 13 hitter. Det er ikke så slemt, som det lyder. Kan man lave 5 punkt? Jamen, det giver så 4-2-5-1. Det giver 15 nummer plus 3-1 og 4-1. Også virker meget godt. Pas 4 virker godt. Den hitter også. Ja, du må ikke give hvid hele rullet. Hvid skal hittes. Bum. Det der, det er lige til en quiz. Det er nemt at sidde herude i laboratoriet og have alle svarene. Kom med alle de smarte forklaringer. Man sidder man over brættet og kigger ned i quizzen. Forestil dig, at det havde været en VM-finale eller andet deres del. Altså, der kan man godt gå helt i svime over den her. 2-6 punktet. Ja, det er ikke så ringe. Så bliver det ramt. Du honorerer ræset. Hvor er den grimme henne? 8-7-3-1 der. Den spiller han bare ikke. Det kan jeg godt sige til ham. Under protester. Og hvad så? Ej, kæmpe dobling. Hvordan tænker man her? Pippen er lige. Man skal kunne tælle pips, ellers finder man ikke doblingen. Pippen er lige. Worst case scenario, så bliver det race. Best case, så vinder man gammon. 20 gammons. Prøv at forestille dig, at I ruller et eller andet 4-1. En flad 4-1'er. Og så ruller sort et eller andet 5-3. 5-1. Et eller andet. Der er så mange sekvenser, så det er tækket, der er spørgsmål. Det er ikke så meget doblingen. Sort mangler 3 point. Ja. Alle gjorde det rigtige. 6-5, er det den? Nej, 5-4. Hmm. 23-18. 8-4. Ja. 5-4. Nu kom der sådan en, så er man nødt til at starte lidt sådan, jo. 6-6. Det var ikke et drømmescenarie. 3-2. Jeg havde det blot. 5-2. Hitter og dækker is. Ej, bare hitter, ikke? Og så ud. 2-1. Hit og hvad? Præcis. 4-1. Nå. Hvor er den? Jeg vil blive tilbage og spille til... Nej, 6'erne er gode alligevel. Jeg spiller til 20. Ej, det skulle jeg ikke have sagt. Du slår dig ikke noget. Det er til 17 eller 20. Han står op nu. Han står op og kigger ned i brættet. Laver samme fejl som mig. 5-1. Jeg er nødt til bare at hitte den der. 4-6. Bliv tilbage. Ud. Sådan der. Ret stor fejl at spille den anden. Også fordi man kan blive dobbelthittet. Det bliver jo ikke så tit her. Det er kun på dobbelt 2. 4-2 måske eller sådan noget. 4-3. Vi dobbelthitter også. Pres på en 4. 6-2. 6-4. Så må vi have et blot i bordet. Der er ikke andet for. Du er simpelthen nødt til at gå all in på den her måde, ellers så tager du faktisk flere gammons, end hvis du lader være. Det mindste gammon losing play, du har lavet her, det er faktisk at hit i bordet. Ah, det er fristende, jeg forstår det. Den kommer ikke til at ske. Den ligger på nummer 2 og lurer.
Der mangler en japaner i rummet her. Der mangler en japaner. 5-2. Den havde ramt alligevel. Så der kan man go. 4-4. Okay, misser. Men meget pænt misser alligevel. 1-2. Spiller man ikke ud til midtpunktet. Det vil jeg gøre. Den der. Det lugter af 14-14 nu, hva'? Det må være 5-3. Et, to. Det er fint. Hittet er vigtigt her, så ikke etterne kan undslippe blot nummer to. Faktisk oftest, hvis der er mulighed med at hitte en mand eller lave punkt i bordet, så laver man punktet. Men her er det drivende at sætte en mand mere afsted. Og grunden til, at toeren skal til 6-punktet og ikke blive på 8, det er, fordi den er en builder til 1-punktet. Den missede lige. Ja. Så blev det second best. Så blev 1-punktet lavet. Det var ikke bløde med... Jo, det var det. Det er ikke 5-5, vel? Nej, 5-4. Præcis. Et, 5-6. Ind af baske. 4-2, det er også en 6. Der skal man spille all in. Jeps. Tænk på, hvis sort hitter på 3-4, 3-5, så er hav og retur skud ankret og splittet. Det er faktisk kun 3-1, der er rigtig farlig her. Det er en fælde at sidde til nummer. Hvis man hopper ud, så er det jo 3-4, 3-6, 3-3, der er farlig. Godt spillet. 4, 5 nu. Det var ikke en 1, 4, 5. 6, 6. Ja, det er tempo-roll, ikke? Hvis der kommer en 3'er her, så har sort en chance for at redde gammeren. Og det kan også et lange. Andet. 6, 4. Der bliver ikke givet skud på noget, vel? Jo, det gør der. Det er fandme godt spillet. Spille en mand i hullet der. Man skal veje de piber, man kan få. Han opgiver. 1-1. Godt set. Jakobs rulle, og så
Jeg må se igen. 3-2. 5-1. Home sweet home. 6-2. 5-2. Så skal der tælles. 2-1 er den eneste dårlige. Alle 2'erne er dårlige. 3-2 også. Her er det kun pas 4 og 4-2. 2-4 og pas 4 her. Ja. 2-3. Sådan der. Ja. Så. Skal lige have vand. Det kan vi lige spole henover. Sådan der. Det er det fede ved replay, han har sagt. 4-1. Ej, godt spillet. Han har studeret det. Og så et rul for en dobling. Det er ikke pas 5. Man mindre, der bliver misset på et eller andet 5-2. Det er en pæn missing. Ja. Fornuftigt at holde ankeret, ikke? Fordi der er alligevel 11 hvide brikker i zonen, så det er hurtigt galt. 5-4. Det er ikke et drømmescenarie. Nu har sort kun dobbelt 6. Som dårlig nummer. Ja, 5-4 er ikke så oplagt. Jo, den er oplagt. Man kan også spille 9-5. Åh, my bad. Vi tager den lige tilbage her til, så jeg håber. Ja, ups, det kan jeg godt se. Der havde, det kunne godt være fristende at lave, at lave fempunktet. 3-0. Et fem. Ups. Det var en bokker. Der var jeg altså nødt til, selvom man fører 14-12, så man skulle nødt til at doble det der. Hvad fanden kan jo galt? Man kan slå en 3'er, man kan slå 4-2, man kan slå... Der er et hav til, man kan slå. Det er jo nærmest også muligt at passe den. Der står en sort brik på 23-punktet. Helt hernede. Gemmer sig. Den skal jo hele vejen rundt. Hvid kan splitte uden problemer. Men 3 på 24, det er altid et rødt flag. Alrighty, 6-1, der løber man vel bare. 5-1. Hvad så her? En lille kube. Så hvis sort dobler her, så må sort jo mene, det er en forstærkning af positionen, men det var faktisk en svækkelse. Ergo er det ikke en dobling nu i sorts mindset, hvis det var det, hvis ikke det var det før. Det er ligegyldigt, fordi det er et pas, pas, pas. Jeg tror ikke, sort dobbelt. Jeg tror simpelthen, jeg tror ikke, sort dobbelt her. Jeg tror, det er sådan en, hvor man ser spøgelserne. Jeg danser, han ruller 3-4. Jeg danser, redoblingen kommer. Så jeg selvfølgelig gammeren. Jeg er helt med på det. Med matematikken, så er der 20 numre, der er gode. Pas 2 er jo nærmest pol. 5-3. Ditto. 6-2. Ja, det var det, jeg frygtede. 2-4. Den er også dårlig, hva'?
skal man hit for at forvirre lidt. Men mest af alt for at bevare primen. Kan man lave tobom der? Man kan også spille ned og så hit på to. Ja, ned og hit på to. Topunktet er en blunder. Nu bliver det faktisk en lille dobling og take. Men som man kan se ud i feedet, så er der altså en rød knold og en grøn knold og en rød knold, og de adder sig bare op. Så spiller man en turnering som den her, hvor PR er en korrektion til resultatet. Så skal man nok bare doble fra starten af. Så tager man en fejl, måske, måske ikke, og så kører det. Jeg holder fast i, at det bliver ikke dobblet. Hvis ikke det blev dobblet før, så bliver der slet ikke dobblet nu. Ræset også lige. Det skal også lige tælles. Ej, jeg vil gerne se, hvad klokken stod på det ur der. Har jeg nævnt det før, så nævner jeg lige igen. Bafflebox, og hvis der er sidecam, så bafflebox og kamera i den ene side. Og ur og scoreboard i den anden side. Tre, fire. Det er en syver. Det laver man bord. Big time. Nej, nej, nej. No way, Jose. Masser af tid. Det vigtigste, du kan faktisk nærmest doble, hvis han ikke kommer ind. Det er lige før, hvis på en frisk dag, man tænker. Ja. 6-2. Hvad så? Ah, det er nok ikke en dobling, men... Jo, det er en tynd dobling. Det blev misset 3-1 frem med hele Molotjavsen. Nu kan jeg mærke, at nu kommer han ind. Nu har han danset længe nok. Nej, er den for god? Nej, det er den selvfølgelig ikke. 3 mand bag en 4 spærre. Det er bare dobbelt pas. Asti afsted. Jeg ved ikke lige, hvad mindsetet er her. Passet er sgu nemt. 6 er dårlige. 5 er også dårlige. Tænker man virkelig, at jeg ruller lige en 6'er, den er sikkert for god. Det kan man jo ikke. Hvad hvis du ruller en ikke 6'er eller 5'er, og sort kommer ind? Det sker altså hver tredje gang, eller fjerde gang, eller sådan noget. Så ikke 6-5, hvad kan det være? Det er 16 numre. Ikke 6-5, det er 16 numre, og så kommer sort ind hver tredje gang. Okay, der er vi dobblet. Så er der igen ro og orden i universet. Alt er godt. Og så tænker godt, jeg er ikke dobblet før. Så er det Cameron Go. 4 væk, 3 væk. Det kan vi lide. 2-1. 5-1. Åh, ja, den sidder løst nu. Er løst. En udvikling. 6-3. Det er en god udvikling, hvis man er hvid. 5-3. Ja, så er det dobbelt. Han er skibet til 16 punktet. Ja. Det var... Det var ikke det, han gjorde. Han. Der. Sådan der. Ja, det er så godt et move faktisk i forhold til 15-punktet, som man kan ikke doble her. Men reglen er jo... Reglen.
findes jo ikke i backgammon. Vi bruger guidelines eller proverbs, eller afhængig af hvilken bog du læser. Hvis man er bagud i fire vægt noget mindre, og man har lavet sig eget 5 punkt, så dobler man. Er det pas 2? Den kan noget, den der. Så skal sorte altså ud og forsvare sig. Hvordan gør man det? 6-3 er god. Godt da, dammit. 6-3, så var jeg doblingen i hvert fald. 4-3. Bliver man tilbage, eller laver man punkt? I alle versioner laver man punkt, men hvad laver man det sammen med? 8-4. 6-4. 2 punkt. Man kan ikke lave 9 punkt, vel? Laver du 2 punktet, så mangler du en værdifuld bilde på 8 punktet. Så der er ingen grund til at lave 2 punktet. Det er faktisk et godt tidspunkt at spille en dillebilder ind. Fordi den er ikke så dille, som den er bilder. Det er jo en bilder til 1 af 2 punktet. Og så giver det noget fred på det 8 punkt. Du kan ikke undvære en brik på det 8 punkt. Ja. Stærkt analyseret. 6-1. Og her har vi den. Billederne kom i aktion. 2 hvad? 5 eller 3? Seks, to. En af de sjældne, hvor man spiller 6 til 1, eller 3 til 1. Handler om timing og intet andet. 2-1. Det er for, man kunne splitte derovre. Kan man selvfølgelig ikke. 3-2. 8-3. Man kan ikke lave... Jo, du kan også lave ace. Du kan også lave ace. Det er den rigtige. Og så bevarer du den bilder på 8-punktet, du har kæmpet så hårdt for. Du skal ikke aflevere den nogen steder. Det kostede en blunder. 1. 6. Det er 1-5. Et 6. 5-1. Så. 5-1. Du kan jo ikke aldrig være et skud, vel? Det kan man jo ikke. Seks, tre. Og man er nødt til at gå for sit midtpunkt. Man kan ikke gå for det bagerste. Alle brikker i bordet, i eget bord, de er fuldstændig fredet. Dobbelt 5. Åh, det var nok et pænt lækkert nummer. 14, 13. Ræset er lige, så det er en 20 piber. Det virker som om, man skal lave 5 punktet her. Kan man lave andet? Hvis ikke man laver det nu, så stropper man med det om lidt. Og hvid kan jo ikke blive stående der og glo på andet end 3-2 og 3-1 og 2-1. Dobbelt 1. Jeg ved ikke engang, om hvid skal løbe på 6-2. To hvad? To hvad? 4-2. Du kan ikke jo lægge bordet. Det er fint. Bare du kan lægge bordet. 3 væk, 4 væk. En af de sjældne double take positioner. Hvis han finder den her, så er jeg sgu imponeret. 15 pips, men den er bare disgusting, ikke? Til. 15 pips, ikke? Du kan tage med en 8-9 stykker, ikke? Og så skal du lige have en 5-6 pips på ræset. 6-3 for eksempel. Den er grim første gang, ikke? Hvordan spiller man 5-3? Hvordan spiller man der? Hvordan 5-4? Den giver en flyver. 6-4 giver en flyver. Og
Og skulle man miste den der 9'er flyver, så er der også noget kontakten, der er 8 på, der skal ind. Det er super godt taget. Skrabe drenge. DMP. RMG, selvfølgelig. Nej, du er ikke rigtig om det. Det er meget fint, du ikke gør det. 6-5. Ud med 5'eren. Og så en mand til ace. Kunne man ikke det? Computeren siger, ah, fordi så spiller jeg 4-2 også godt. Okay, jeg spillede mit spil 4-3. Det lyder et non-hit. Non-hit. Hitter du? Ikke luk. Ikke luk. Bare spil pure. Sådan der. 13 pips plus 5-2. Ah, hvor er toeren? Ja, tag et billede. 3 billeder. Hvis der bliver et skud, skal man så redoble på skuddet? Det tror jeg, man skal. Ah. Jeg er imponeret over, at man sidder og tænker over hele, fordi jeg har aldrig nogensinde i mit liv fundet den. Du er tilfreds med ræset, alt er godt. Spørgsmål om det er problemer senere hen. Og skulle det 8 punkt komme ind, så er der også noget værdi i at lige vente lidt på. 6 punktet skal clears. Så pas 4 spiller også dårligt der, ikke? Ja, det er meget godt gået. Je suis un præst. Jeg er en præst. Godt. Time. Det er åbenlyst hurtigt. Hvad har vi nu med netter? 1. 4. Hvad er det? 5. Er det 4-1? Nej, det er ikke 4-1. Det er 5-1. 5-3. Man skal vel break bordet der. Det er man simpelthen nødt til. Man kan ikke løbe. 1 og 4 spiller helvede til for sort. Ødelæg bordet. Kommer der en 1 eller en 4? Så er det måske et 5 punkt eller whatever. 6-4. Åh, dobbeltskud. The worst. 44%. En 384 redobling, og man har bare ikke lyst til at blive dobblet. Man har ikke lyst til at tage den. Hvid risker jo faktisk kun for 16-13. Det er 18%, så hvid risker 18% på at opnå fra 60 til 100, det er 15, det er 18 over 58. Så hvid skal bare vinde 1,5 gange 18 eller sådan noget. Langt inden dobbeltvinduet. Har man ikke sket åben, så kontrol alt K. Så kan man se her, at hvid skal doble fra 18 gange 1,5, det er den der lidt mere, 32%. Og sort, take pointet på sort, det er 40%. Og sort har 44. Så det er sort, der har den svære beslutning. Men man smider ikke 4% væk. Jamen, det er to blot, så bliver jeg ramt på de to. Men du bliver ikke ramt på de to. Altså 3, 5 og 3, 6 rammer kun et blot. Og alle firene rammer kun et blot. Og dobbelt 3, den åbner bordet. Så det er ikke 20 numre, sådan fuldfede fede numre, det er sådan seminumre, nogle af dem, ikke? Okay, jeg tror, Jes har masser af tid på uret. Og det her, det er der, hvor vinderchancerne bliver afleveret og omsat til dollars.
Og der kan man godt sætte sig ned og virkelig gnæve den igennem. Ved 0-0 havde det jo ikke været en redobling, det her. Vel? For lige snart du misser, så kommer 8'eren. Men her, der kommer ingenting. Tricky one. Tricky one. Nu har jeg sat OBS'en forkert op. Det vil sige, at jeg kan faktisk ikke vise jer Ctrl-Alt-K-funktionen. Det er lidt ærgerligt. Jeg satte den op som et vindue i stedet for venstre halvdelen af skærmen. Det betyder, alt hvad jeg har i venstre halvdelen af skærmen, har jeg tidligere kunne vise jer, men det kan jeg ikke nu. Nu kan jeg kun vise jer det i vinduet, og jeg er jo ikke i vinduet. Det er jo et YouTube-video. Jeg restreamer. Og der var klassikeren. Der sidder altid et hår på brættet, når den andens tid kører. Har I lagt mærke til det? Efter Peter J. Thomsen fortalte mig det for et år siden. Der har jeg stort set ikke sovet siden. Læg mærke til, hvordan modstanderen altid skal fjerne et hår, når din tid kører, sagde han. Og selvfølgelig med et lille smil. Meget sjovt. Tick. DMP. Hvad har vi? En dans. Der er en god sekser. 6-6. Ja. Den er meget god. Hvordan spiller man den? Ja, okay. Ny favorit. 1-4. Hele vejen. Der skal ud. Og en femmer. Jamen, for søren en lirebasse. 6-1. Ja, den bliver ramt, men den er god alligevel, ikke? 6-4. Nå, der er 2-4 at vælge imellem, og det er åbenlyst at blive tilbage, han har sagt. Jeg mener samlet. 2-1. Ah, der skal man bare blive ramt, Brik. Den er også god senere for en barrel of 5-2. Okay, skud er der med sikkerhed. Så bliver det bare det der skud. Så mister man tempoet. 5-3. Jeg skal simpelthen aflevere. Jeg skal aflevere, fordi det er ikke så fedt at blive, altså at hitte. Jeg ved at danse. Hov. 6-4. Jeg registrerede ikke, at jeg rykkede den. 2-1. Ned og ind. 3-1. Så er det 4-2. Okay. Ah, det var da et bad beat, der ville noget der. Ja, lad os nu bare lukke den ud. Bum, bum. Ja. Sådan gik det til på Frederiksberg søndag den 7. i 4. kl. 11 til 15. De hyggede sig. Ikke en prangende kamp PR-mæssigt. Og jeg spillede faktisk godt der. Jakob bliver sur, men han går efter pointet. Alle er egentlig glade. Lidt. Og alligevel ikke. Skal vi lige høre, hvad de siger? Og for kejle mig rundt. Og dem, der giver rehits, evner sig nogenlunde ud. Måske med en slight advance. Jeg tænker på, jeg tror, den lå lige omkring. Det er svært for mig at vurdere. Ja. Men altså, din ulempe er jo,
du har en lidt dårlig bear-off, hvis der bliver ramt med en enkel og kommer ind. Ikke? Ja, det er noget lort. Fordi så er jeg stadig favorit, og det er jo så det, ikke? Jo. Fordi du er lidt tom med nogle huller, eller med et hul, ikke? Men de store sving er de første gang. Mm. Jeg kan også levere, jeg kan også give to numre mere, og så give den herude frem, det er så mærkeligt ud. Ja. To landsholdsspillere, der debatterer. Nyd det. Ja, interessant. Så. Spændende. Spændende. Vi lukker ned for box 1. Og så siger vi tak til dem, som havde tålmodighed for at sidde og kigge på mig, sidde og tale i tæt på 3 timer. Det er sgu lang tid alligevel, så jeg håber fandme, I kan lide det, og hvis I kan lide det, så skal man åbenbart bare trykke på like-knappen, har jeg lært i nyere tid. Smash that like-button. Ja, må I selv om. Ikke? Det er jo ikke sådan en type. Jeg elsker bare at snakke. Kan I have en rigtig god dag derude. Ses i de 4 sidste kampe, der er i puljen. Adios.